Hej. Her vil jeg vise jer, hvordan I hurtigt, enkelt og nemt kan oprette tilbud, nyheder og events på ShopChaser. Vi starter med at gå op på mine annoncer, trykker opret tilbud. Og her, der har vi så muligheden for at oprette alt, hvad der kommer til at ligge på appen. Vi starter med her at vælge et billede. Og der har jeg fundet et godt et her. Og som I kan se, så ryger det direkte over på skærmen herovre, så man hele tiden kan følge med, hvordan bliver mit tilbud på appen. Jeg skal finde på en tilbudsoverskrift, og i det her tilfælde vælger jeg prøv ShopChaser. Og der er det jo vigtigt at huske, at man kan søge på tilbudene i appen, og der vil kunderne ofte søge på forskellige produktnavne, og derfor er det vigtigt, at produktnavn indgår i overskriften. Under kategorier, der kan man så vælge det, der passer bedst til det tilbud eller nyhed, man har oprettet. Og jeg vælger, at i mit tilfælde, der vil jeg kalde det en event. Og så vil jeg gå ind og lægge her, der kan jeg skrive i det lyserøde felt, som vi kalder rabatfeltet. Der kan jeg skrive alt fra 50%. Jeg kan skrive spar. Jeg kan skrive se her. Jeg kan skrive tilbud. Eller jeg kan, som jeg gør her, skrive nyhed. Førpris får jeg ikke brug for det er ikke et tilbud. Jeg vil nu gå ind og kalde det nu-pris. Men havde det nu været et tilbud, så kunne man skrive førprisen og nu-prisen her. Men jeg skriver 199 kroner per måned. Og så skal jeg have lagt et informationsfelt ind. Det er det grå felt herovre. Og der vil jeg skrive 30 dage gratis. Og så skal jeg have lagt en dato på, fra hvornår skal det her gælde. Og jeg laver det der, det skal gælde fra dags dato og til om resten af måneden ud. Så kommer jeg til selve beskrivelsen af produktet, og der er det vigtigt at huske, at på selve appen på telefonen, der kan man ude blandt de andre tilbud kun se 2 linjers tekst. Og det er først, når man trykker ind på selve tilbuddet, at det ser ud som billedet her. Og der vil man kunne skrive alt det tekst, man har brug for til at beskrive sit produkt. I det her tilfælde vil jeg gøre det kort, og så skriver jeg få ShopChaser og prøv 30 dage gratis. Og så trykker jeg send. Se, så klager den over, jeg kan ikke skrive per måned. Og det er lavet så smart, så alt hvad der ikke kan lade sig gøre, det går den ind og brokker sig over. Så jeg nøjes med at skrive, lad den være tom. Og så i stedet for, skriver jeg her, se mere på shopchaser.dk. Og så trykker vi send. Så man skal ikke være nervøs, det er ganske enkelt. Og laver man en lille fejl, så bliver man rettet undervejs. Her kommer den så over, når man har oprettet tilbuddet, og den ligger faktisk allerede på appen nu. Men så kommer den over i mine annoncer under feltet annoncer. Og her kan jeg lave, så jeg lige kan se, hvad er det, jeg skrev i mit tilbud. Jeg kan gå ind, hvis tilbuddet er helt forkert, skriv slet. Eller jeg kan gå ind og redigere, hvis der er noget, jeg lige skal have rettet. Alternativt, hvis tilbuddet, nu udløber det her den 30.9. Men hvis jeg har lyst til at få den her på igen, til december for eksempel, så kan jeg gå ind og redigere, og så kan jeg rette datoen til, og så behøver jeg ikke at ændre tekst og alt de ting. Så det er ganske simpelt. Men jeg håber i hvert fald, at jeg kunne bruge det, og så vil jeg ønske jer rigtig held og lykke og god fornøjelse med ShopChaser. Tak.